Hvor mange gange er du kommet hjem til din bedre halvdel og sparket døren op og råbt, se hvad jeg er blevet solgt? Nej vel? Aldrig. Hvorfor ikke? Fordi når vi er blevet solgt noget, så er vi blevet overtalt, vi er blevet besnakket, ja, vi er måske endda blevet snydt til at betale for meget for produktet. Næh, vi køber et produkt. Der står vi og bruger alle vores sanser og rationelt tænker over og vurderer farve og vægt og størrelse, og så tager vi en beslutning om, at det her, det vil vi gerne købe. Hvis du har det sådan, så er det altså ikke underligt. Alle mennesker, jeg har mødt, de har det på præcis den her måde. Sådan har din kunde det også. Derfor skal du holde op med at sælge til din kunde, men i stedet få ham til at købe. Det her det er altså ikke en fribillet til så at læne sig tilbage og sige, nå jamen, så må de jo bare ringe, hvis de vil have noget. Nej, du skal være lige så dedikeret og fokuseret og struktureret i dit salg, som du altid har været. Men du skal sætte fokus på at skabe et rum, hvor kunden har lyst til at købe af dig. So ein Ding muss ich auch haben. Og så lige det der med det rationelle. Det passer slet ikke. Vi er ikke spor rationelle, når vi handler. Vi benytter vores følelser, vi benytter vores mavefornemmelser, og så skaber vi de rationelle begrundelser sådan hen ad vejen. Sådan fungerer vi, når vi er i købssituationen. Mit navn er Kim Wilde. Jeg udvikler virksomheder og mennesker til bedre salg og kommunikation.